Jeg hedder Lisbeth Græs, jeg er journalist, og jeg sidder inde på Berlingske, på den redaktion, der hedder Alt om København, AUK. Her har jeg ansvaret for sektionen, der omhandler shopping, nye butikker, designer. Det vil sige, det er mig, der bestemmer, hvad der bliver skrevet om på den sektion, hvem vi interviewer, hvilke guides vi laver. Og som I måske ved, så har vi haft nogle lidt hårde tider inde på Berlingske, så det er så også mig, der skriver det. Så jeg har fulde hele vejen igennem. Det er også mig, der sender nyhedsbrev ud. Godt. Til jer, der ikke kender vores site, så ser det sådan her ud. Vi skriver om alt, hvad der sker i hovedstaden, hvad der sker i byen, teater, forestillinger. Min sektion er den markerede shopping. Og vi har også et printtillæg, der udkommer om fredagen, som vi udgiver sammen med kulturen. Derudover så sidder jeg på mit evighedsspeciale, som det efterhånden er blevet. Hvor jeg afleverer som 3 uger, så det bliver ikke helt evigheds. Der omhandler rækkevidden af dansk, norsk og svensk offentlighedslov, når man begiver aktindsigt i et internationalt politisk samarbejde. Men det er sådan noget helt andet. Jeg har så fået lov til at komme her i dag for at fortælle lidt om, hvordan vi journalister arbejder med pressemeddelelser. Og det har jeg ret meget erfaring med, fordi det gør vi rigtig meget på AUK-sitet, hvor vi skriver rigtig mange forumtaler. I modsætning til meget journalistik, hvor man skriver om ting, der allerede er sket. Så pressemeddelelser er faktisk ret uvurderlige for vores arbejde. Og i anledning af at komme her i dag, har jeg så lavet lidt statistik fra min indbakke, så I kan få et billede af, hvad det er, der sker der. Det er så den sidste uge. Jeg har fået 76 pressemeddelelser sendt til min private arbejdsmail. Ja, altså 3 til min private mail, som aldrig nogensinde bliver til historier. Et sted over 70 sendt til den fælles AUK-redaktionsmail, som vi nogle gange kalder for det store sorte, altopslugende hul. Grunden til, at jeg ikke kan et eksakt tal, er fordi jeg kan simpelthen aldrig nå igennem alt, hvad der ligger derinde. Så det er måske sigende for, hvor man ikke skal sende sine ting hen. Jeg har fået 5 henvendelser på Facebook, og så har jeg endda også fået nogle med posten. 4 stykker af dem. Hvad er det så for nogen, der bliver til historier? Jeg har taget udgangspunkt i mit eget arbejde den sidste uge. Nørgaard, Mads Nørgaard, designer og butiksindehaver, samler sit modeimperie af en pressemeddelelse, jeg har fået med posten, liggende i mit dueslag, der er blevet til en historie. Og de andre så eksempler på pressemeddelelser, der er kommet ind på min arbejdsmail, der så er blevet til historier. Den øverste kan jeg huske, fordi at den havde en ret lækker emnefelt, som så går lidt igen i selve artiklen der. Ny butik gør københavnere lækre. Den sidste uge er pressemeddelelser som de her 4, eller det er så artiklerne, der er kommet ud af pressemeddelelser, også blevet til. Den nederste her, her efterårs bedste lærersal, er lidt speciel. Den bygger på et sted mellem 10 og 30 pressemeddelelser, fordi det er sådan en liste, hvor vi skriver om lærersal. Så hver især får jeg en pressemeddelelse på det, og det bliver så til et punkt her. Og nogle af dem bliver så til selvstændige artikler, som den, der hedder Moleholder lærer selv, ud fra nogle redaktionelle betragtninger om, hvad vores læsere klikker på. Og hvorfor de her pressemeddelelser så er, jeg tror, der er lidt med den her. Hvorfor de her så er blevet til artikler? Det er de for det første, fordi de er blevet sendt til min arbejdsmail, så simpelt er det. Det er det, fordi de er blevet serveret på den rigtige måde. Og det er de så også, fordi de ikke har gjort det her. Det kalder altså vejen til skraldespanden. Mange af de ting, som står her, tænker jeg umiddelbart burde være ret basale. Ikke desto mindre, så oplever jeg hele tiden at få mails, hvor emnefeltet ikke fanger, eller hvor det er helt tydeligt, at indholdet er irrelevant for mine læsere. Pressemeddelelser, der er uvinklede, er sjuskede, ikke indeholder nyheder, som går meget op i, hvad der er rigtig interessant, hvad virksomheden har siddet og arbejdet på, men som overhovedet ikke adresserer, hvorfor det er interessant for mine læsere. Og så sådan nogle små ting med, at man simpelthen ikke kan få adgang til vigtige data, uden at åbne en vedhæftet pressemeddelelse eller en vedhæftet fil. Og det kan være en hemsko, hvis man for eksempel sidder og arbejder på sin mobiltelefon. Det kan jeg ikke finde ud af at gøre det i hvert fald.
altså en vigtig ting, hvis der tydeligvis mangler forståelse for de journalistiske arbejdsforhold. Det vender jeg lige tilbage til. Og det var så nu, jeg rigtig gerne ville have lukket jer ind i min mailbox og vise jer nogle eksempler derfra. Men jeg nåede frem til, at jeg nok ikke skulle hænge nogen ud ved navn og dårligt pressearbejde, så jeg har så valgt at klippe lidt ud og vise jer, hvordan pressemeddelelser falder til jorden. Det gør de blandt andet, hvis der er sjusk, hvis der er fejl. Det er der i rigtig mange. Det er der, hvis der tydeligvis er fejl i den måde, man tiltaler journalisten på. Lige inden Halloween fik jeg den her, eller lige inden efterårsferien fik jeg den her. Det er en pressemedarbejder i en københavnsk virksomhed, der har et par hundrede ansatte, der har sendt den. Jeg forestiller mig, at pressemedarbejderen nok har haft en intention med at skrive kære ven, for at få den til at virke personligt. Det har den stik modsatte effekt, især fordi at man kan se, at det sådan er klippet ind. Det er sådan noget ubarmhjertigt, som ens mailprogram gør, markerer ting med farver, der er klippet ind. Jeg har aldrig mødt vedkommende. Det fungerer ikke. Et andet problem, hvis man mangler forståelse på forskellen mellem markedsføring og, som vi skriver her, redaktionel omtale, der skal heller ikke lede ret langt i mailbox, fordi bare her i forgårs fik jeg den her. Igen en stor virksomhed skriver pressemeddelelse til redaktionel omtale, PT, bannerreklame, kørende på EUK. Jeg håber, I alle sammen ved, at hvor meget I som virksomhed, eller kommunikationsvirksomhed, eller hvad I er, investerer i en journalist arbejdsplads. Det kan aldrig, det må aldrig, det bør aldrig, det bliver aldrig til et kriterie for, om jeres pressemeddelelse bliver til en historie. Og meget kan man sige om journalister, men det går bare ikke. Den her kan jeg faktisk ikke tillade mig at skrive om, fordi så mudrer jeg grænserne mellem marketing og vores afdeling, som skriver journalistik. Jeg har fundet et lille skrækeksempel frem. Jeg synes, det er meget sjovt. Igen skulle jeg ikke lede ret lang tid. Den kombinerer alle, stort set alle de punkter, jeg nævnte før, som jeg nævner her. Den starter med en pressemeddelelse, jeg ikke kunne ligge ved, fordi så ville jeg kunne se, hvem det var. Det synes jeg var lidt synd. Hej Lisbeth, jeg har lige sendt et mail angående vores lagersalg. Hvordan kommer man med i jeres newsletter og jeres lagersalgsliste? Jeg vil gerne bruge jer. Det er ikke sådan, man sælger en historie. Dagen efter, hvor vores ugentlige nyhedsbrev er blevet sendt ud til vores mange brugere, kan I sende ud et newsletter mere, eller lægge op os på jeres liste. Og der blev jeg sådan en lille smule træt, fordi så skulle jeg til at forklare vedkommende, hvorfor vi ikke kan sende et ekstra nyhedsbrev ud til vores 25.000 læsere, og det synes jeg måske burde være ret tydeligt. Og der kommer endnu en mail, hvor vedkommende undrer sig over, at de ikke har fået, at de ikke er med på vores lagersalgsliste og newsletter. Og det fortsætter. Hej Lisbeth, er vi på den opdaterede lagersalgsliste? Der bliver træt, fordi vi kan altså ikke skrive ud til alle, vi skriver om. Nu har vi skrevet om jer. Og igen, det fortsætter til novemberudgang. Den her var der slet ikke noget emnefelt på. Den landede bare i en helt anden mailtråd, så der skulle lige sætte mig ind i, hvem det var, der skrev. Og så igen, så bliver tonen sådan en lille smule skænger, og hvorfor vil I ikke? Og nu har jeg så sendt det videre til vores assistent, og det vil så sige, det er heller ikke bliver til en historie. Men hvad virker så? Det er der rigtig mange ting, der gør. Vi bliver rigtig glade, når I husker nyhedskriterierne, når I gør det nemt for os. Når I sælger jeres historie, tænk i sensation, tænk i konflikt. Det behøver ikke at være tabloidformat, der behøver ikke gå se og høre i den. Det kan godt bare være et overraskende billede. Det kan være nogle af dem, jeg har fundet min indbakke her. Modehunde indtager Tivoli. Find sæsonens frække, bliv varm om fødderne. Fra hardcore guldlægger til succesrig smykkesælger. Bare sådan nogle små ting kan gøre, at det er de historier, der springer ud blandt de 76, der lå i min private arbejdsmail. Så skal jeg også huske, at vi som journalister
Ofte kun er så kloge på jeres historie eller virksomhed, som I gør, som I vælger at gøre. Er der for eksempel en aktualitetskrog? Er der noget, som er op i tiden, som I kan forklare os, gør, at den her historie er pissefed? Så forklares det, fordi I kan ikke regne med, at vi bare ved det. En god service. Links til noget, som er relevant for jeres historie. Fotos. Vi bruger rigtig mange PR-fotos på AOK. I skal ikke være bange for at spørge, om journalister vil have nogle PR-fotos. Det er nogle gange sådan lidt den gråzone, hvad man føler, man kan tillade sig. Vi vil gerne. Det er ikke sikkert, at vi bruger dem, men så kan vi også se visuelt, hvad det er, I laver. Så kan vi have glemt, og vi kan sagtens have glemt jeres historie. Vi kan have glemt jeres pressemeddelelse. Følg gerne opring til os, men hvis vi så siger nej, og hvis vi gør det mere end en gang, så skal I ikke gå ind i den der vej med en skængere tone og 5 e-mails i træk. Det virker heller ikke. Og noget af det, som vi som journalister i hvert fald bliver skolet rigtig meget i, og som virker rigtig meget, det er at tænke i, hvem historien er væsentlig for. Og det vil vi også vildt gerne have, I gør. Vi får rigtig mange historier ind, som er skide gode, som er skide interessante, men som vi bare ikke kan skrive om, fordi vi bare ikke er dem, der skal modtage dem. Og vi har ikke tid til at undersøge, hvem i vores medie, der kan bruge dem. 2 eksempler. Den første. Kære Lisbeth, kunne dette være en nyhed for jer til jeres shopping-sektion? Den er kort. Den er velvinklet. Den er velskrevet. Den er fejlfri. Den har alle relevante oplysninger. I kan ikke se det her, men der var også vedhæftet billeder. Og der var også links til andet interessant, som kunne gøre arbejdsprocessen nem for mig. Og eksempel nummer 2, nu har jeg kun klippet toppen ind, men den er igen velvinklet. Den er serveret med det vigtigste først. Den er velskrevet, der er ingen fejl, der var også billeder, der var også informationer. Men hvis man bare kender sin geografi en lille bitte smule, så ved man godt, at Q8 på Struervej Holstebro bygger om, aldrig bliver til en historie på alt om København. Den øverste, den bliver til en artikel senere i dag, når jeg kommer på arbejde. Den nederste, den går ikke. Selvom man så har en historie, som ikke er helt rigtig til den journalist, der sidder på et bestemt fagområde, eller til det medie, eller den redaktion, så kan man godt nogle gange sælge den alligevel, og vi tager også historier, som ikke er sådan helt os. Det kan være, at man kan finde en case, der gør, at pressemeddelelsen på en eller anden måde illustrerer, at det her kan godt være jeres medie alligevel. Vi kan godt afspejle jeres læsersegment, jeres redaktionelle værdiforståelse, jeres geografi. Tilbud det. Det her er så ikke et eksempel på en case-historie, for vi bruger ikke rigtig cases på AOK. Men det er et eksempel på et arrangement, der blev holdt, som vi ikke havde tænkt os at skrive om, hvor arrangørerne så tilbyder et interview med deres chefredaktør. Det er så et modeblad, der holder det arrangement. Hvor hun tilbyder at fortælle om sit forhold til København og alle de ting, hun bruger København til. Og det er jo lige i lommen på vores læser, så der blev det så til en historie alligevel. Så nogle gange, hvis man bare lige vender det lidt og fortæller os, hvordan vi også kan gøre det, så bliver det også til historie. Nu har jeg jo lige fået alle de bevingede sociale medieord. Jeg er personligt en ret skizofren mediebruger, og det har jeg indtryk af, at der er mange, der er. Jeg gider ikke at være venner på Facebook med PR-personer og virksomheder. Jeg får hele tiden venneanmodninger. Det sker ikke. Der må man altså finde en anden måde at kommunikere på. Jeg vil rigtig gerne gå i dialog på Twitter. Det er der rigtig mange journalister, der vil. Journalister er skideglade på Twitter. Vi føler os lidt federe, når vi er på Twitter, end når vi er på Facebook. Men hvis man går i dialog med en journalist på Twitter, skal man lige undersøge, hvad det er, journalisten skriver om på Twitter. I min hverdag på AOK skriver jeg om shopping, om designer, om København. I mit Twitter-liv skriver jeg om ting med hashtagget medienyt, DKPol og asylpolitik, og stort set ikke andet. Så det vil være et helt forkert sted for eksempel at gå i dialog med mig. Så det skal man også lige overveje. Er I gode visuelt? I kan bare foreslå, at vi følger os på sådan noget som
Instagram, som også blev nævnt før. Jeg har et eksempel på en historie, jeg skrev sidste uge. Det var en butiksindehaver og designer, der bare tog et billede af en et tom butikslokal og skrev ny Woodwood og så en dato. Og det er så blevet til en artikel, og han har ikke lavet noget andet PR-arbejde. Det er simpelthen bare fordi, at han har de rigtige følgere og forstår at bruge mediet rigtigt. Så det kan man også sagtens, hvis man er god visuel. I kan også gøre det, I skal lave ud og sende et brev. Sådan nogle som Mads Nørgaard, som var blevet til en artikel, som vi så før. De er rigtig gode til det. Men husk lige at følge op med en mail, fordi vi er alle sammen online. Vi er ude at rende. Vi har ikke vores dueslag i nærheden altid. Til gengæld har vi altid vores mails på mobilen. Og igen, det der med de relevante links. Det dur bare heller ikke at få på papir, jo, så det giver sig selv. Og den sidste ting, igen for at vende tilbage til den der med kaffen, jeg ved ikke om det er sådan det nye sort, eller det gamle sort, men det er måske ikke sådan, man får den første journalistiske dækning ved at invitere en journalist ud på kaffe og en uformel snak i virksomheden. Men så kan det være en måde, man får etableret et netværk med de journalister, der dækker en stofområde. Og der vil jeg sige, altså... Vi journalister, vi gider ikke komme tomhændet til redaktionsmøderne. Vi vil gerne komme med den der pisse fede idé. Mange af de pisse fede idéer, dem får vi bare i dialog sammen med folk, der sidder og laver nogle af de ting, vi skriver om. Så vi vil skide gerne ud og mødes mere. Vi vil rigtig gerne drikke kaffe. Vi har højst sandsynligt ikke tid, og vi siger nok nej, så I skal lave en stående invitation. Og så skal I lige vende tilbage, fordi vi glemmer jer sikkert også, fordi vi får mange mails. Men vi gider godt. Vi gider godt være en del af den der inner circle omkring jeres virksomheder. Eller omkring det, som I nu er super seje til, og som vi rigtig gerne vil skrive om. Så for eksempel, hvis I har noget i København, der ikke ligger helt over i Jylland, nu har jeg ingen forhus for, det kan jeg ikke bruge til så meget, så kan I fange mig på min mail, invitere mig ud på en kop kaffe, jeg vil skide gerne høre fra jer, fang mig på Twitter, hvis I har noget af det andet, men sørg for at holde tingene adskilt. Jeg tror, det var det for mig, så hvis I har nogle spørgsmål, så... Jeg hedder Vibeke Toft, og jeg er selvstændig. Jeg tænker sådan en pressemeddelelse, jeg tror sådan lidt, den var halvdød. Min erfaring er i hvert fald, hvis man laver en solohistorie, man kan også ringe, det ved jeg ikke, det er måske ikke så glad for. Men vinklerne er selvfølgelig skarpe, fortæller, at man har en særlig historie lige for jer, altså lige til jer. Er det godt eller dårligt, og skulle man hellere lade være med at spille med pressemeddelelser ud? Er det ikke? Ja. Vi elsker solohistorier. Vi vil skide gerne have jeres solohistorier, og vi vil rigtig gerne have en mail. Vi vil gerne have dem målrettet direkte til os, og det kommer typisk, hvis man får opbygget et netværk med dem, der skriver om det, man har interesse i, ikke? Som virksomhed. Men enhver historie kan jo ikke være en solohistorie, og enhver historie er heller ikke vigtig nok til at sælge som en solohistorie. Så jeg vil sige, at mange af de små ting, der kan man bare ikke sælge som en solohistorie, som bliver sendt afsted på den måde. Der er pressemeddelelserne stadig noget, vi arbejder rigtig meget med. Vi bruger det hver dag. Ja. Hej, jeg hedder Ingevild, er fra virksomheden Napatech, teknisk virksomhed. Mit spørgsmål er dog, ikke til branche, men generelt, du har ikke nævnt newsrooms i det hele taget. Du har taget de klassiske dialog og press releases. Ja. Hvorfor har du ikke nævnt det? Ja, det var egentlig fordi jeg håbede, at der var nogen, der ville stille spørgsmål om det. Nej. Alt det her, som jeg fortæller her, det bliver sådan det typiske billede på, hvordan det har været at arbejde som journalist, vil jeg sige. Inden der kom sådan nogle service som newsrooms, der kan fjerne alt det der støj. Jeg tror, som journalist, jeg kender ikke mange journalister, der ikke har siddet og tænkt, hvis bare jeg kunne sortere 90% af alt det her crap fra, og så få de 10%, som er vigtige, som er målrettet, som er lige præcis det, jeg gerne vil skrive om, det som er mit dækningsområde. Og det er jo det, som et newsroom kan, og det er det, som et newsroom gør, og det er det, som mange af de her online-medier også gør, for eksempel Twitter, der kan man målrette, hvad man er interesseret i. Det, at jeg kan gå ind i et newsroom og abonnere på et bestemt område, mode, livsstil,
og det så kommer direkte ind i min mailbox, og jeg kan abonnere på en bestemt virksomhed, der interesserer mig. Det er en kæmpe hjælp. Fjerner alt det der støj, og det gør jeg også. Der er mange journalister, der gør. Er også yngre. Ikke nogen af de gamle. Det skal I ikke tage fejl af. Det skal man også huske. Man skal også afveje, hvad det er for en type journalist, man tager fat i. Der er nogle af de gamle, som nærmest ville blive fornærmet, hvis man foreslog dem at gå på Twitter. Det har vi stående diskussioner om inde på Berlingske, på vores intranet, om hvorvidt journalisterne skal tvinges på Twitter, for eksempel. Og det samme gælder de her newsrooms. Jeg håber, det var svar. Er der andre, der har? Ja. Hej, jeg hedder Jakob. Hej. Jeg kommer fra Københavns Erhvervsakademi. Hvor færdig skal man levere en historie i en pressemeddelelse? Jeg har tidligere fået at vide, at journalister ikke bryder sig særlig meget om at få leveret hele historien. De vil gerne ligesom selv kunne sætte et fingeraftryk på den. Mm. Så hvordan vil du foreslå, at man byggede en pressemeddelelse op? Altså, som de fleste andre ting, så tror jeg, det er en smagssag. Jeg tror, hvis man tager højde for nogle af de faktorer, jeg nævnte før, med at man lige tænker nyhedskriterierne, og man serverer det vigtigste først, så behøver man ikke at skrive en færdig historie, fordi nogle gange så bliver det sgu også lidt problematisk som journalist, hvordan man kan servere den her, uden at det bliver sådan noget, man så og kopierer en pressemeddelelse. Fordi der er ikke nogen af os, der vil. Vi skriver vores egen historie på baggrund af det. Så lad være med at sidde og skrive en færdig artikel, men gør det, så vi kan se, hvad historien er. Det er jo så subjektivt for mig. Nogle synes, at I skal skrive en færdig historie. Fordi så er det nemmere for dem. Altså, man skal heller ikke tale os mere op, fordi der er mange, der synes, at det skal være en færdig historie. Men altså, en pressemeddelelse er jo en pressemeddelelse. Det er ikke, det bliver aldrig et gravere journalistisk projekt. Så gør meget ud af den. Vi tager ikke citaterne fra jeres chefer. Det gør vi ikke. Ja. Jeg hedder Signe. Jeg kommer fra Barreso Coffee, så vil jeg jo rigtig gerne invitere dig på kaffe. Ja. Jeg undrer mig lidt over, jeg synes altid, jeg får at vide, at journalister har helt vildt travlt. Ja. Hvad skal der til for, at du sætter den tid af til at få en kop kaffe? Der skal det til det, at for det første, at du har levet op til de her ting, som jeg har sagt. Ikke? Og så skal du fortælle mig, hvorfor det er en god idé. Og du skal gerne fortælle mig det flere gange. Du må gerne fortælle mig det, både ved at sende en personlig mail og sige, hej Lisbeth, vi laver det her og det her, det er interessant for dig på den her måde. Har du lyst til at komme ud og drikke en kop kaffe? Det kunne også bare være fint lige at få en sludder om, hvad der sker her. Så vil jeg sandsynligt sige nej, fordi så har jeg noget andet, jeg prioriterer lige den uge, fordi jeg har nogle deadlines, og jeg vil også gerne tidligere om den fredag, fordi der skulle jeg noget. Så sender du måske en invitation, hvis I holder et arrangement. Hej, fordi jeg følger op på invitationen. Vi holder det her skide seje arrangement, har lyst til at komme. Og så på et eller andet tidspunkt, så tænker man, ja, det lyder sgu interessant. Så vær påholdende, men accepterer nej, det er altså en god ting. Og så hvis man inderst inden godt ved, at man ikke har en historie, der er interessant for den journalist, så lad være. Fordi så kommer vi ikke. Ikke for at være høflig i hvert fald. Det er vi ikke. Hi, I wonder, is there any way for organizations, companies, or whoever, even individuals, to be, have an insight into your news agenda, follow your news agenda, so you could be a part of your job from the very beginning. You see what I mean? Altså, jeg kan prøve at svare, og så må du stoppe mig, hvis jeg ikke helt har forstået dit spørgsmål. You have a news agenda, right? So you alle medier, find out what's alle redaktioner on. Har en agenda med det, de laver, og altså jeg vil sige, det er ret simpelt at finde ud af, hvad den agenda er. Det er at sætte sig ind i, hvad mediet egentlig laver. Man ser, hvad er det, de skriver om? Hvornår skriver de det? Hvad er det for nogle historier, der bliver lagt i topprioriteringer, hvis det er et nyhedssite, vi har med at gøre? Hvad er det, der bliver eksponeret meget? Det er ret lige til, hvis man lige sætter sig ned et par uger, en uge, et par dage, følger med i, hvad der sker. Journalister gør det rigtig meget selv. Vi følger med i alt. Alle andre medier, vi holder øje, og vi læser bylines som obsessives. Det er noget, som jeg forestiller mig, at kommunikationsbranchen godt kunne gøre endnu mere. Hold øje med bylinesene. Det siger så meget om, hvor I kan afsætte jeres artikler. Hvem fanden det er, der står.
nede under navnet på den artikel, der minder om noget, det I gerne selv vil have ud. So I asked a follow-up question for that. If we do understand what you're doing, right, we can contribute with some great stuff, not about us, but of what is going on. You know, would that be a great idea to, you know, feed you with great reports and blogs or whatever that's all about what you're doing? So du bliver nødt til at gentage. Do you understand what I mean? You know, we could feed you with the great stories, not only about us, but about the industry, the topics that it's highlighted into your news agenda for the moment. Ja, altså, jeg synes lidt, det er et ja-nej spørgsmål, du stiller. Selvfølgelig kan man prøve at vise journalisten alternativer til, hvad der også sker, hvis det er det, du siger. Altså, i det hele taget synes jeg, det handler rigtig meget om dialog. Dialog kan man gå i mange steder. Det kan man gøre på sociale medier. Man kan gøre det på, for at nævne jeres egen service, My Newsdesk. Det er et oplagt sted at gå ind og skabe nogle connections. Super. Mange tak.